Hej og velkommen til. I den her video vil jeg gennemgå de 4 profiler og hvordan man genkender dem lettest muligt. Inden vi går i gang, så har jeg lige et par praktiske ting her. Det er ret vigtigt for mig at sige, at der er ikke en profil, der er bedre end den anden profil. Vi er lidt af det hele, og det som jeg kommer til at gøre, når jeg nu gennemgår profilerne her, så kommer jeg til at overdrive lidt for at fremme forståelsen. Og så vil jeg også, hvis det egentlig lykkes mig, prøve at være en lille bit smule humoristisk. Så du må helst ikke blive ramt helt så meget, fordi det er sådan lidt overdrevet, når jeg sådan ligesom gennemgår profilerne. Så hvis du er klar, så let's go. Den røde profil. Dominans. Hvorfor er farven rød, eller hvorfor er det så let at huske på, at det skal være den røde profil, der har noget at gøre med dominans? Det er fordi, at rød er en powerfarve. Her har vi med at gøre med dominans, power og styring. Deres ideologi, eller den rødes ideologi, er, at de er sat i verden for at skabe fremdrift og drive i fastsatte mål og på hurtigst mulig tid nå deres mål med størst mulige og bedst mulige resultat. Så her har vi altså med en konkurrenceorienteret og præsterende profil at gøre. De ser sig selv som beslutsomme, konkurrenceorienterede, tidsbevidste, bestemte, selvstændige, overbevisende, ambitiøse, hurtige, viljestærke, driftige, målbevidste og resultatorienterede. Det tydeligste tegn, jeg ligesom opdager, når jeg har med en rød profil at gøre, det er, at jeg sidder over for et menneske, som jeg kan mærke har behov for at handle. Så det her med stillstand og stå stille eller være stille i en proces, det er ikke så godt. Stillstand er faktisk det samme som tilbagegang. Hvis jeg nævner en eller anden form for problemstilling over for en rød profil, vil de straks komme med 3 løsninger til, hvordan jeg kommer ud af den. Og det betyder også, når man har så mange idéer til, hvordan man skal handle, at man måske ikke er så god til at lytte. Selvsikkerhed er til stede. De ved, hvad de kan og hvad de vil og hvor de vil hen, men de er også utroligt utålmodige. Det er fordi, når det er virkelig vigtigt at præstere, så det her med at komme videre ret vigtigt. Tager det for lang tid, er det ikke særlig godt. Så sidder de oftest også, hvis du er i kommunikation med en rød profil, så kan man bare mærke, at de venter på at ligesom sige noget mere. De sådan nærmest venter på, at jeg gør mine ting færdige. Og det er fordi, de tænker så hurtigt og er så hurtige i deres tankegang, at når jeg går i gang med min sætning, så har de forstået det og er allerede ved slutningen af min sætning, og så kan de næsten ikke vente med at komme til at fortælle, hvad de så har af mening om sagen. Super vigtigt, super let at opdage en rød profil ved, at deres tid er vigtig. De spilder ikke tid, de bruger tiden optimalt, og hvis de lige pludselig skal sidde og lytte på noget, der ikke rigtig er særlig effektivt, så bliver de meget utålmodige. Så tid er vigtigt. Det skal du kommunikere med en rød, kort, klart og tydeligt. Finurlige observationer. Det her det er for min egen regning. Jeg har oplevet, at en rød profil godt kan lide at anvende ordet mål. Og det er klart, fordi de skal være effektive, så det her med at arbejde sådan bare ud i universet, det er ikke særlig godt. De skal have et mål. Hvor skal vi hen? Hvad skal vi nå? Hvor meget skal vi præstere? Hvad er risikoen, og hvornår er vi i mål? Så anvender de også ordet dygtig. Dygtig, ja, dygtig. Jeg kan for eksempel godt finde på at sige, at han er god til fodbold, men en rød profil vil måske løfte ordet god til dygtig. Dygtig er mere prestigefuld, og det er også der, de sådan ligesom bevæger sig. Så han var rigtig dygtig i sin klasse, eller han var dygtig til fodbold. Hvor stærkt kørte vi? Det er, hvis du dyrker motion, dyrker jeg selv mountainbike, og der cykler jeg med en rød profil, og han har ret hurtigt behov for at spørge om, hvor hurtigt vi kørte, hvor langt vi kørte, hvad gennemsnitshastigheden var. Så kan han nemlig måle sig selv og konkurrere lidt med sig selv eller andre, og hvis der er nogen, der spørger ham om lige præcis, hvor langt han kørte i dag, så ved han lige præcis svar på det. Så er de ikke så gode til navne, de røde profiler. Det er fordi, de er sagsorienterede. Sagsorienteret, handlende, utålmodig, er lige med dårligt til navne. Det er fordi, det er ikke så vigtigt, hvem der udfører noget eller gør noget. Det er mere, om det bliver gjort, om det bliver gjort godt og hurtigt. Så det her med navne, ikke så vigtigt. Vi er videre. De motiveres af resultater og præstationer, og under pres, så kan man godt slå sig en lille smule på en rød profil. De kan godt være hårde, arrogante, fortravlede og utålmodige. Og hvis de var utålmodige før, så bliver de det endnu mere nu. Skriftligt, der plejer jeg altid at sige, forhåbentlig en lille smule humoristisk, når jeg er ude og holde foredrag, at den røde profil er den, der slider mindst på et tastatur. Ej, det passer ikke helt, for de slår hårdt til det. Det går stærkt, når de tapper derudad, men de bruger ikke så mange ord og vendinger og bogstaver. Send venligst referat af tak videre.
Og det er udelukkende om sagen og faglighed i det hele. Få ord, hurtigt videre, handlende, også en gang imellem sådan lidt i bydeform, er du ikke flink at sende det nu, og det er fordi stilstand, tilbagegang, vi skal videre, vi skal præstere, vi skal i mål. Og så har de lært på et ledelseskursus, eller nogen har fortalt dem, pas nu på ikke at være alt for direkte, så bløder de det op med et udopstegn, tak, udopstegn, eller en lille bit smiley, kan de også godt lige se, om man ikke kan sætte sammen. Husk, at ideologien for den røde profil, det er, at de er sat i verden for at skabe drive og fremdrift i fastsatte mål, og på hurtigst mulig tid nå deres mål med størst mulig resultat og effekt. Gul profil, influence, indflydelse, entusiasme. Hvorfor er den egentlig gul, og hvordan kan man huske på, at det skal være den gule? Det er fordi en gul profil, nu siger jeg vi, for du har sikkert allerede gættet, hvad jeg er. Vi har ingen jordforbindelse. Vi er op imod solen. Solen den er flygtig, varmen stiger til værs, så der er vi oppe i himlen. Vi er sat i verden for at sprede en god stemning gennem inspiration, god energi og konstant forandre. Kreativt, skabe, nye tiltag, tænke frit og kreativt. Vi skal lige ned ad gangen, når vi møder på arbejde, lige sige godmorgen og lige grine lidt og larme lidt hist og pist. Vi ser os selv som entusiastiske, charmerende, overbevisende, udadvendte, inspirerende, optimistiske, fleksible, åbne, kreative, spontane, glade og kommunikerende. Meget kommunikerende. Godt kommunikerende, synes vi selv. Tydeligste tegn, papegøje. Munden står ikke stille, og vi sætter os gerne i centrum. Er der en stol, vi kan træde op på for at få endnu mere centrum, så træder vi også op på den. Vi larmer, og vi fester, og vi griner højt, og vi taler højt. Det behøver ikke at være noget specielt vigtigt, bare det er at tale. Henter inspiration, energi hos andre og giver også alt, hvad vi overhovedet kan. Vi er mennesker, der viser vores følelser uden på tøjet. Alle skal vide, hvordan vi har det. Vi har en lidt kedelig tendens til altid at få en tanke, som så ufiltreret tager elevatoren ned og ryger ud, og så bliver den bare kastet ud i universet, og så dem, der lige står i nærheden, de må så leve med, at det bare flyver ud. Behøver det være rigtigt? Behøver det lyde rigtigt? Ja, det gør det. Det behøver ikke at være rigtigt, men det kommer simpelthen bare ud. Og grunden til, at vi også bare sender det ud i universet, er også fordi, vi har ikke så meget mod at tage fejl. Vi har heller ikke så meget mod at sige noget, der måske ikke sådan er helt rigtigt. Ja. Finurlige observationer. Vi anvender mange farvestrålende ord. Vi kan ikke sige noget godt, det er fantastisk. Prøv en gang at forestille dig, når vi kommer ud på den anden side og når målet, hvor dejligt det vil være for vores virksomhed, at vi nu kan sige, at vi er grøn på omstilling af sådan og sådan og sådan og sådan. Der er ikke nogen grænser for, hvor fantastisk det kan blive. Og derfor så siger de også, at vi er meget billedlige. Kan du forestille dig, hvor fedt det bliver? Så ordet forestil dig er også meget brugt. Så har vi en mening om alt, og den kommer ud. Tag det eller lad være. Og så, når vi ovenikøbet larmer så meget, så skal vi også roses. Hvis vi går igennem en bygning eller laver noget, som ikke bliver bemærket, så visner vi. Så sørg for at give os noget ros og noget anerkendelse. Kan man give os for meget ros? Nej. Når du begynder sådan at blive en lille smule dårlig, fordi du har rost for meget, så har du kun lige nærmet dig niveauet. Godt, under pres, der bliver vi til en snortop, drejer rundt om sig selv, ikke ved, hvad der er op og ned, for og bag, og så skal vi lige have noget guidance. Vi skal lige stoppes, og så skal vi have at vide, at det er den retning, du skal gå. Ja. Yeah. Skriftligt, der slider vi på tastaturet, fordi vi begynder at bygge mailen op med masser af ord, stemning og spørger ind til den, vi sidder og skriver med, og tænker på, hvordan de ser ud og en masse forskellige ting. Masser af intro på mennesken, masser af smiley'er. Jeg tror, rekorden for en af mine mails, det var sådan 12 smiley'er. Jeg har nu vendet mig til at slette alle smiley'er minus 1. Og så spørgsmålet er bare, hvor den skal være. Det kan jeg også bruge lidt tid på. Alt for meget en tekst, ikke nogen struktur. Til mennesket, ikke sagen. Vi kan for eksempel godt sige, hej, hvordan går det med dig, sådan og sådan og sådan og sådan. Og så til sidst står der lige, vedhæftet er referat af sådan og sådan. Og så skriver modtageren, tak for din omsorg og sådan, men kan du ikke lige vedhæfte referatet? Så har vi selvfølgelig glemt det. Husk, at den gules ideologi er at sprede den gode stemning igennem inspiration, god energi og konstant forandre og skabe nye tiltag og tænke frit og kreativt. Den frie fugl. Grøn. Steadiness, support eller hjælp. Hvordan kan man huske det med farven? Jo, grøn er meget tryg, sikker, jordnær, helt nede på græsset, jorden.
Der står vi godt plantet og sikkert, og håb er også, grøn er håbets farve. De er sat i verden for at hjælpe, der hvor de kan, og sikre, at alle omkring sig har det godt. Hold da op. De ser sig selv som venlige, rolige, pålidelige, hensynsfulde, behagelige, tålmodige, forudsigelige, stabile, holdspillere, diskrete, udviser omtanke og gode til at lytte. Jeg opdager altid, når jeg taler med en grøn profil, at jeg har talt i 95% af tiden, og de har lyttet, og de har selv talt i måske 5%. Det er simpelthen fordi, de tænker på mine behov. Theis, han har behov for at tale, så derfor så lytter jeg. Så knejser de, eller knækker de hovedet en lille smule på skrå, synliggør deres hovedpulser over her, og det er enormt tillidsvækkende og en lille smule underdanigt, og så får jeg ligesom lov til at komme til. Fantastisk egenskab. De tænker på andre frem for deres egne, andres behov frem for deres egne. Og så er de heller ikke så gode til, at hvis de eksempelvis kommer til at lige pludselig komme i centrum af noget. Det værste, jeg tænker, det er, at uden at varsle nogen, så simpelthen trække dem op på en scene foran 400 mennesker, og så rose dem for et eller andet, de har præsteret på deres arbejde. Det vil nok være noget af en udfordring der. Og det er fordi, det her med at være i centrum, det er ikke så godt. De vil hellere være holdspillere og være en del af noget og dele udfordringer og glæder og meninger og succeser i teamet. Tæppet på terrassen er et rigtig godt tegn på, at man har mødt en esser. Sidder man på terrassen, og der kommer en og siger, kunne du ikke tænke dig lige at få et tæppe omkring derude, man har spurgt, så er det fordi, de mener, at jeg sidder og fryser, og så vil de gerne passe lidt godt på mig og sørge for, at jeg har det godt, og så får jeg lige et tæppe rundt om mig, så jeg ikke fryser. Fantastisk egenskab. En gang imellem, så kan man også godt høre dem, hvad synes du? De er ikke altid så glade for at træffe beslutninger, de er sådan lidt usikre på. Så derfor så spørger de bare, hvad synes du? Nå, så gør vi det. Så her må du gerne bestemme, fordi den grønne profil skal nok fuldstændig loyalt følge med på den beslutning, der bliver taget i fællesskab. Så er de ikke så gode til forandringer, og det er fordi, det er jo en tryg profil, som sørger for, at alle har det godt, og det her med at lave om på noget, der virker, det er de ikke så glade for. Og det er fordi, hvis man tager noget, der virker, og laver det om til noget nyt, så bliver det utrygt, og det er de ikke så glade for. Fordi de motiveres af tryghed. Så når du har med en grøn profil at gøre, skal du altid have i tankerne, at det her er trygt eller utrygt. Under pres, så kan de godt blive sådan lidt nærtagende og lidt opgivende og gå lidt ind i sig selv og prøve på sådan ligesom at snige sig uden om tingene. Og så skal man lige have godt fat i dem igen. Og her har vi jo at gøre med en profil, som er på mennesket, så derfor så skal man nok tage en lille snak med dem og spørge ind til selve situationen der. Skriftligt, der er de meget neutrale, og det er fordi, det er vigtigt for en grøn profil, at alle godt kan lide dem. Vi skal have det godt, der skal være trygt og godt, vi skal have den gode stemning. Så hvis jeg begynder at tage parti den ene eller den anden side, så kan det risikere at være utrygt, og jeg kan risikere at komme i bad standing. Det er de ikke så glade for. Så ikke for meget holdning til tingene, ikke for meget partisk ting. Så holder de kommunikationen åben. Et godt eksempel kunne være, hvad synes I, skal vi begynde, og skal vi starte en virksomhed op i et nyt land? Og så vil de typisk sige, jamen der er jo for og imod, hvis vi gør sådan, så er det positivt, vil være sådan, men hvis vi gør det på den her måde, så kan det være også, det her også være godt. Og derfor så siger de har nogle holdninger til nogle ting, men de har ikke rigtig taget parti til det, der bliver spurgt om. Så giver de plads til andres meninger. Hvis der sidder et panel af grønne profiler, og de får et spørgsmål, vil de sidde og læne sig frem og vente på, at der er andre, der kommer til at svare før dem selv. Det er fordi, de er simpelthen så respektfulde og giver plads til, hvad andre mener og har lyst til at sige. Husk, at den grønne ideologi er, at de er sat i verden for at hjælpe der, hvor de kan, og sikre sig, at alle omkring sig har det godt. Så kommer vi over til den blå profil. Se profilen. Compliance betyder på et frækt engelsk ord efterlevelse af givne retningslinjer. Man kalder også i folkemunden sådan lidt den blå profil for kompetenceprofilen. Det der med at huske, hvorfor den blå er kompetenceprofilen, det kan du huske på, at den blå farve er sådan lidt analytisk og lidt kølig og lidt rationel. Så her er vi over i en analytisk profil, som er sagsorienteret, og deres ideologi er, at de er sat i verden for at sørge for, at gældende regler og retningslinjer de bliver overholdt.
for hvorfor skulle man ellers udarbejde dem? Det giver jo ikke nogen mening. Så her er vi altså en analytiker af format. De ser sig som beskedne, forsigtige, grundige, detaljeorienterede, korrekte, kvalitetsbevidste, logiske, metodiske, omhyggelige, rationelle, reflekterende og systematiske. Og det her, det er noget, man kan være, hvis man ikke skynder sig. Så det her, man skal analysere, man skal gå i detaljer, man skal gå i dybden, man skal skille tingene ad, man skal sætte det rigtigt op i den rigtige rækkefølge, og man skal tænke meget systematisk omkring måden, man arbejder med ting på. De tydeligste tegn, jeg oplever, når jeg møder en blå profil, det er, når jeg stiller et spørgsmål, så bruger de ret lang tænkepause, før der begynder at komme et svar. Og faktisk, hvis ikke de har et ordentligt svar, så vil de faktisk måske slet ikke ende med at svare på det, men at sige, at det er okay, jeg lige tænker lidt over det, og så skal du nok få et svar. Det er ikke fordi, de ikke ved det, men de tænker bare, at jeg har fået et spørgsmål, det kræver også et respektfuldt svar, og det skal jeg lige tænke igennem, før det kommer. Så tænker de altså, før de handler. Det er ikke ligesom den gule profil, som egentlig bare handler eller siger ting, og bagefter måske, det lød egentlig lidt mærkeligt. Her, der tænker man egentlig, før man handler, og man tænker også ret meget over tingene, inden man egentlig svarer på noget. Og så kan de godt være en lille smule skeptiske, og det er jo fordi deres ideologi er at efterleve givne regler og retningslinjer. Så hvis noget er en lille smule hullet, eller hvis det ikke er rationelt nok, eller hvis det ikke er tydeligt nok, hvad der bliver sagt og ment, så kan de godt blive, ja, nu siger I sådan, men lad os nu lige undersøge sagen til bunds for at se, om det i det hele taget er lovligt. Finurlige observationer. Jeg har observeret, at de ofte bruger sætningen, det giver jo ingen mening. Og det giver også god mening for mig, at de siger, at det giver ingen mening, fordi de er logisk og rationelt tænkende og meget omhyggelige, og især når sådan en som mig, som er god profil, siger et eller andet, der ikke sådan er, der mangler lidt henvisning og mangler lidt indhold, men bare lyder skide godt måske. Så siger de, okay, det kan godt være, at du siger sådan, men det giver jo ikke nogen mening. Så vil de gerne vide for at spørge. Det er en finurlig observation, jeg engang observerede, da jeg bad en af mine medarbejdere om at ringe til et telefonselskab, vi havde, som leverede et telefonsystem, for lige at få svar på, hvorfor et af numrene ikke stillede ordentligt om. En time eller halvanden time efter var han stadigvæk ikke noget videre, men sad og undersøgte deres hjemmeside for viden om, hvordan det fungerede. Og så spurgte jeg, hvorfor ringer du ikke? De sidder derinde for at vil svare på lige præcis det spørgsmål der, vi har. Nej, men han ville helst ikke blive udstillet og ikke vide noget om systemet, når han nu ringede ind og spurgte dem. Så det her med, at man skal helst ikke få et spørgsmål, man ikke kan svare på. Det er ikke så godt. Så kan man kan godt opleve, at lige pludselig så åbner der sådan en nørdet hobby op hos en blå profil. Man kommer til at snakke om et emne, og lige pludselig så vælter det bare ud med informationer og detaljer omkring kinesiske frimærkesamlinger fra 1800-tallet, eller et eller andet helt specielt. Og jeg synes, det er virkelig vildt. Jeg har oplevet det rigtig mange gange. Jeg synes, det er fantastisk, når de lige pludselig åbner op for de der overraskelser der. Den blå profil motiveres af logik og rationalitet, og under pres, så kan de godt blive sådan, stå lidt fast. Jeg har sådan et billede af et æsel, der ikke vil flytte sig. Og det værste, man faktisk kan gøre, det er, at man kan begynde at skynde på dem og give dem for få ting at arbejde med, sådan så de egentlig ret tydeligt oplever, at de skal skynde sig med med et produkt, som mangler henvisninger eller ordentlighed. Så siger de nej, så afleverer de ikke resultatet. Skriftligt, der er de meget grundige, de bruger meget tekst, detaljeret med henvisninger og orden og bullets og gerne en lille smule argumenterende, altså den lange forklaring. Hvis vi gør sådan, og hvis vi gør sådan, så kan der ske sådan og sådan og sådan, og mulighed 1 og mulighed 2. Og det er fordi, de hele tiden også tænker på, hvis nu vi gør sådan, så kan det og det og det måske gå galt. Så er det udelukkende vedrørende sagen, og heller ikke så mange følelser og smiley og sådan noget. Jeg har masser af blå profiler i mit netværk, som bruger smiley'er, men det er så nok sådan lidt mere tillært. Der er ikke så meget på følelsessiden der. Og så har de sådan et rigtig fantastisk system med at gemme mails år tilbage, sådan så at de kan trække dem frem, hvis man kommer i diskussion omkring noget, rigtighed omkring et produkt eller en sammensætning af et produkt, så kan de lige trække en mail frem, der beskriver, hvad man talte om for 2 år siden, 1 dag og 6 timer. Husk, at ideologien på den blå profil var, at de var sat i verden for at sørge for, at gældende regler og retningslinjer overholdes, for hvorfor skulle man ellers udarbejde regler og retningslinjer? Det giver jo ikke nogen mening.
Så det var lidt omkring de 4 profiler, og hvordan man genkender de 4 profiler. Jeg håber, du er blevet klogere. Jeg håber ikke, jeg har talt alt for hurtigt, så du har mistet pusten fuldstændig. Så indtil vi ses igen, pas rigtig godt på dig selv. Ha' det rigtig godt.